Hej, jeg hedder Ole. I dag der skal vi tale om sekant og tangent, som er noget inden for differentialregning, som vi bruger ofte. Vi starter med at kigge på det grafisk. En sekant det er en ret linje, der skærer en graf to steder. Vi viser det her, den skærer en graf to steder. En tangent det er også en ret linje. Men i modsætning til en sekant, så skærer den kun grafen et sted. Og det kan vi se her. Den skærer altså kun grafen et sted mod sekanten to steder. Hvis vi zoomer meget ind på det punkt, der er her, hvor tangenten rammer grafen, så vil vi få noget, der minder om det her, hvor hældningen af grafen, altså tangenten, stort set bliver lige med. Vi skal bruge de her udtryk senere i vores øh, i vores øh, beregninger af differentialregninger, så det var derfor vi lige skulle gennemgå dem her meget kort. Nok om det.